I opgave 299, så har vi en opgave, der lyder som følgende. I et elektrisk kredsløb har du givet strømstyrken i ampere som funktion med tiden t sekunder. Og den ser sådan her ud. I af t er lige med 3,2 gange med sinus, parentes 0,04 gange pi, gange med t, slutparentes, plus 1,2. Og det første, vi skal bestemme, det er strømstyrken t. Strømstyrken når t er 0. Og det gør vi ret simpelt faktisk ved at sige i af t, hvor vi bare siger 0 i stedet for. Og så tilføjer vi resten af formlen selvfølgelig, som er 3,2 gange sinus af parentes 0,04 gange med pi. Og så i stedet for sin gange t, så laver vi 0 her ind i parentes, fordi det gør jeg bare som vane, plus 1,2. Og nu har vi faktisk et meget simpelt regnestykke, hvor alle de her ting er inden for noget, der hedder gange med 0. Eller rettere sagt, det her det er gange med 0. Sinus er 0, det giver også 0. Så 3,2 gange 0 giver 0. Og så er det plus 1,2. Så i parentes 0 er simpelthen bare 1,2. Og det er så a. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi skal finde strømstyrken, når t er 3 sekunder. Meget på samme måde, så det vil op ved at sige i af parentes 3 den her gang, er lige med 3,2 gange med sinus af parentes 0,04 gange pi gange med parentes 3, slut parentes, plus 1,2. Denne gang har vi ikke luksualiteten af, at det er 0, så vi skal rent faktisk regne den sammen ordentligt. Og det gør vi så, og vi ender med at få svaret til at være i af 3, giver simpelthen 2,38. Og det er vigtigt at sige, at det her det er i ampere. Også her er det ampere. Det er det, som opgaven angav. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi skal bestemme den største og mindste strømstyrke. Og det er faktisk utroligt simpelt. Fordi vi har givet en grafel, der ser sådan her ud. Jeg kan lige tegne den her over. Oppe over x-aksen, sådan her. Og den er faktisk lige sådan, måske her, at x-aksen rent faktisk er. Så den er lidt oppe, og det ved vi, fordi 1,2. Og vi ved, at den er svinger med en ændring på 3,2. Så det er faktisk for eksempel som at sige 3,2 plus 1,2, hvilket så giver 4,4. Og det er højdepunktet, det er 4,4, i hvert fald på første, så fortsætter den til alle de andre gange. Det næste er også lige så simpelt, hvis vi ser minimumpunktet, så det er det her, det er den her gang, så er det 1. 2 minus 3,2, hvilket så giver 2. Sorry, jeg brain farted lige. Og det er så svaret til den del omgiven. Det næste d, det er, at vi skal bestemme t-værdi, når strømstyrken er størst for første gang. Så den rammer det her punkt for første gang. Rimelig simpelt. Vi har jo den her formel, vi har så brugt så mange gange. Og så ser vi bare 3,2, så starter den her, gange med sinus af parentes 0,04, gange med pi, gange med t, slutparentes, plus 1,2, skal være lige med 4,4, som er vores højdepunkt, som vi lærte før. Det næste, vi gør, det er, at vi skal trække 1,2 fra herover, putte det herover, og så bagefter dividerer vi med 3,2 for at isolere sinus. Det vil se sådan her ud bagefter. Sinus er 0,04 gange pi gange med t er lige med 4,4 minus 1,2 divideret med 3,2. Og ja, med det her, så bruger vi sinus i minus første til at få
det her ud, og bagefter putte det herover. Det vil se sådan her ud, når vi er færdige med det. 0,04 gange pi gange t er lige med sinus i minus første. Og så putter vi det her i en stor parentes. 4,4 minus 1,2 divideret med 3,2. Slut parentes. Og ja, vi kan lige regne det her sammen, vel, at sige, at det her det er det samme som at sige sinus i minus først er 1, fordi det er, hvad det her giver slut. Det giver god nok mening. Og resten vi skal gøre, at vi skal isolere t, så vi skal hæve at dividere med de her to værdier. Og ved du hvad, det gider vi ikke lige gøre lige nu, så vi siger bare, at t er 12,5 sekunder. Ellers var det så simpelt, så bare tage det her sinus minus første, dividere med de her to. Det vil så sådan her ud. Ja. Okay. Så er det sidste delopgave 1, hvor vi skal finde det laveste punkt. Og det gør vi faktisk ret så simpelt. Det er det samme som det her. På nærmest stedet for højdepunktet, så har vi det laveste punktet der lige med. Og det siger vi 3,2 gange sinus af parentes 0,04. Gange med pi gange t, slut parentes, plus 1,2, skal være lige med, i stedet for 4,4, så er det minus 2, som vi konkluderede herover. Vi går igennem næsten præcis samme proces, hvis jeg ikke allerede går med armløs selv, og så ender vi med for at få t til at være 37,48 sekunder. Det er den sidste svar på sidste del af opgaven.